En families ferie over et dødsfald kan sagtens være god omtale for Lolland. Det mener forfatter Søren Markvart Frederiksen, der kommer fra Nakskov. Han er manden bag en ny spændingsroman, og han håber, at den kan inspirere flere turister til at besøge egnen. I knap et halvt år har Søren Markvart Frederiksen været navlet til sit skrivebord. Det tager lang tid at skrive og sidde og file og slette og redigere. Her i villaen i Nakskov har han færdiggjort sin nye spændingsroman, Sommerramt. Dog venter han stadig på det fysiske bevis. Ja, det er en domme, jeg har fået lavet, øh, fordi at desværre så har trykkeriet endnu ikke fået afleveret øh, bogen til mig bogen handler om en københavnerfamilie, der tager på ferie i La Der bor de så, og så rejser de rundt og oplever forskellige seværdigheder på, på Lolland. Undervejs bliver familien forfulgt af en lokal landmand. Så han forfølger dem for ligesom at gøre et regnskab op. Og en af bogens karakterer får en trist skæbne til sidst. Der er en, en, en menneske, der dør. Det... Det kan man jo næsten ikke udenom. Men selvom bogen til tider er uhyggelig, håber forfatteren at bogen kan mere end at skræmme læseren. Det er jo mit håb det er jo, at folk, de vi sidder og læse den, altså som den som hvor de bliver underholdt af historien, og så samtidig finder inspiration til at tage ud og opleve nogle af de steder som, som de læser om i min historie. Båden lagde fra og stævnede ud mod fjorden, der åbnede sig til siderne som en vifte. Søren Markvart Frederiksen er nemlig glad for sin hjemstavn. Længere ude kom store sværme af svaner, der flød på havet som snevige totter med slanke halse. Og det kommer til udtryk i beskrivelserne af det lollandske landskab. Som, som, viser, hvor smukt og fantastisk der også er hernede. Blandt andet besøger hovedpersonerne havnen i Nakskov. Lidt længere henne lå en sort tomastet skåndert af træ. Den duftede nymalet og havde et hvidt navneskilt, hvor der stod Johanne. Familien tager også en tur forbi legepladsen. Julie så sig omkring og studerede klattersativer, bænke, boder og bygninger. Og resten af den lollandske savanne i den kendte Knudenborg Safari Park. Med de storslåede videre, og dyrenes gode forhold, tænkte Julie, hvor det var en af de smukkeste dyreparker i Europa. En af dem, der har givet feedback på bogen, er Karina Grænge fra Langø. Hun er tilfreds med bogens omtale af lokalområdet. Det synes jeg, Søren han gør rigtig godt. via i Knuttenborg og på Fejø og ned ved Lalandia og på byvandring i Nakskov. Det synes jeg, han gør rigtig godt. Man kan godt genkende stederne. Men kan en psykologisk thriller lokke flere turister til? Er det den rigtige måde at gøre det på, at reklamere for Lolland på den måde? Nu synes jeg heller ikke, det er reklamen, jeg laver primært. Fordi, altså, hvis den ikke fungerer som en spændende historie, så har den ingen værdi. Altså Det er ikke glansbilleder, jeg laver. Der er også nogle øh, lidt mørke sider. Og han får opbakning af Karina-grænge. Det synes jeg sagtens, at øh, man kan lave den øh, kombination af spænding og, og interesse for, for området her. Altså, turisterne bliver ikke skræmt væk af den, vil jeg sige. Skal vi ikke have bilen med, spurgte Vincent. Nej, den lader vi stå i kravenes. Nu må tiden vise, om læserne lader sig inspirere af bogen og går på opdagelse på Lolland.